Avl er fair. Ah, det er lolleren. Are you even trying? Ah, det er sjovt. De kan ikke komme ud her nemlig, så... Kan du det der kast? Prøv at få ham til at detonate den, når der er Kafka er tæt på. De gik af mig. Ej, det fik jeg. Ups. det er godt. Splat, mand. Meget bare Kafka ned for at få mig. det er godt.